Jonas. Hej så. Så nåede vi finaledagen. Har du ventet længe? Jeg har ventet i rigtig, rigtig mange måneder efterhånden, så det er rart at stå her. Hvordan har det været at skulle holde hemmeligt for alle familie og venner sådan noget, at du er kommet så langt og har været med hele vejen? Det har været rigtig, rigtig svært. Jeg har heldigvis boet sammen med Tejtur, som jo har vidst lige så meget som mig, hvad der foregår på hotellet, og det har været rigtig rart at kunne snakke med ham. Men det bliver dejligt, at det endelig bliver afsløret, at der ikke er nogen hemmeligheder mere omkring Paradise Hotel. Og hvad så? Altså, bliver det dejligt, at det slutter, eller bliver det fedt at ikke at skulle se sig selv mere på tv, eller hvordan har du det med hele den her situation? Det med blandede følelser, Paradise slutter. Selvfølgelig har det været sindssygt fedt, og det er også stadig mega fedt, at der er gang i den og fester, og man lever lidt anderledes liv, end de fleste gør. Men det bliver også rart, at der lige kommer en slapper på nu her. Der har virkelig været gang i de sidste mange måneder. Hvad er det, der har været hårdt ved det? Jamen, det har jo været hårdt, at man har haft lyst til, og man har ligesom blevet booket til at skulle ud og tage byen og sådan noget, mere end man måske normalt ville gøre. Og at man ligesom, når man befærder sig rundt og sådan, man skal altid lige sætte nogle ekstra minutter af til, at man ved, at man bliver stoppet, og folk gerne vil snakke og have taget billeder og sådan nogle ting og sær. Og det er jo mega fedt, men det er også bare hårdt i længden, ikke? Men er det positivt for det meste? Det er 99% af gangen er positivt. Jeg har virkelig oplevet få ting, der har været negative. I virkeligheden så har der været lidt på de sociale medier. Og hvad skal der så ske efter i aften for dig? Altså, hvad skal du lave fremadrettet? Jamen, mig og Tejtur er jo i gang med et projekt, der hedder YouTube, og der håber vi på, at vi kan slå igennem der. Derudover skal jeg holde lidt ferie. Det bliver rart lige at kunne slappe af. Vi skal måske ud og rejse lidt. Så skal jeg bare lige nyde det her år ud. Hvis der bliver nogle flere muligheder for at lave noget fjernsyn, kan det også godt være, det bliver aktuelt, men det skal passe til mig. Du er ikke i gang med noget endnu? Nej, jeg har takket nej til nogle forskellige programmer, som jeg ikke helt synes har passet mig som person. Men man ved aldrig. Hvad er det, der ikke passer for dig? Altså, hvad for nogle programmer typer er det? Det vil jeg ikke stå her og røbe, men der har været to programmer. Okay. Men hvad kunne du så godt tænke dig, hvis hvad ville være et fedt program for dig? Jamen, et fedt program, det kunne være noget a la Robinson. Jeg kan godt lide det her konkurrenceelement, der var i Paradise. Ja, det kunne også godt være noget a la X on the Beach, eller sådan noget, hvor det er bare fest også. Så sådan noget af den genre der. Ja. Men vi glæder os i hvert fald. Kan du have en god aften? I lige måde, tak.